Tobo Magnafly. Her har vi herremodellen, og her har vi damemodellen. Tobo er kendetegnet ved at lave de her fodformede sko. Det vil sige, at der er en noget bredere topvoks, end man ser fra den klassiske løbesko. Så der er altså plads til dine tæer, de kan sprede sig ud i fødderne, så det er rigtig, rigtig sundt for dine fødder. Rigtig mange kunder med knyster på indersiden er også rigtig, rigtig begejstret for de her sko. Magnaflyen er deres letteste sko, så det er så en race sko, men stadigvæk med noget stackhøjde på, så du får noget dæmpning i skoen. Den har 0 mm drop, så egner sig altså rigtig godt til, hvis du lander på midtfoden og forfoden. Og det var altså Tobo Magnaflyen.